Du er simpelthen den nye pige i klassen. Jeg er den nye pige i klassen. Wow. Hvordan har du det lige nu? Jamen altså, jeg synes, det er så skønt, at det er kommet ud, fordi jeg nu har skulle bære på den her overraskelse så længe over for mine venner, og folk, jeg møder, der spørger, om hvad har du gang i for tiden? Og jeg var sådan lidt, ja... Så jeg synes... Hvor længe har du vidst det? Et stykke tid, vil jeg sige. Ja, men jeg så det er godt, det kommer ud nu, så du ikke... Altså, jeg kan ikke sove om natten, vel? Altså, det er lidt svært at sove. Prøv lige at fortælle, hvorfor du overhovedet har sagt ja til den her chance. Jamen altså, det er jo det største underholdningsprogram i Danmark, og hele formatet og måden, det er på, er jo utrolig smukt og fedt og enestående og indeholder så mange forskellige ting. Både for dem, der er med i programmet, der udvikler sig og kan vinde en pladekontrakt, og altså, du ved, komme igennem så meget udvikling med dem, som guider dem gennem det, og dem, der ser på hjemmefra, der følger nogen i udviklingen. Altså, jeg synes, det har hele pakken med det. Men hvad tænker du, altså hvilket drive har du haft til at sige ja til det her? Altså er det at udklække de her talenter, som vi lige har talt med Remy, som han siger, eller hvad er det, der er drivet i det? Men altså, jeg vil sige, for det første er det en udfordring for mig. Altså jeg arbejder med musik til hverdag, både skriver og spiller selv og rejser rundt og vant til alt det, så meget det her også indeholder. Og jeg synes, det at kunne være med til at give noget af mit videre til dem, der er med og se udviklingen med nogen og få dem derhen. Og spotte og være med til at præge programmet i en retning og min smag, som jeg har. Altså det synes jeg egentlig er meget fræk chance at have. Nu kender vi jo...